Okay, cut. Det er så uheldigt, at du lige færdig der. Men du gør, du gør ikke også det arbejde, så vi skal bare lidt ved. Du kaster jo bare nøglerne, ikke? Så kaster du bare ind i låsen. Og det er jo sådan set basic det. Det er jo fucking svært, det her. Kom nu, mand. Det er jo ikke svært. Det er jo fucking umuligt, jo. Men folk skulle jo gøre det. Og så skulle prøve at gøre det lidt mere stilet. Mere stilet. Vi kan også lave ændringer i mands skrifter, hvad siger du? Kan du måske gøre det? Skal jeg virkelig gøre det for dig? Nå. Det kan jo blive nødt til, at du kan ikke ramme en skid, jo. Fucking svært, jo. Her, prøv. Se om du kan gøre det samme. I'm fucking out of here. Lad os se, hvad man gør her. Skal bare se, hvad man gør. Guys, what the fuck?